det gør jeg. Ja, det gør jeg. Ja, det gør jeg. Ved du helt præcist, hvad e-sport det er for noget? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Ikke helt præcis, nej. Ja, det er en sportsgren, hvor det gælder om at spille computer. Og så kan du vinde priser ved at spille forskellige computerspil og være god til det. Hvor lang tid spiller du om dagen? Sådan cirka? I hvert fald over 3 timer. Cirka en 3-4 timer nok. Jeg spiller mellem 1 time og 3 timer. Kan du bedst lige spille med volley? Det ved jeg ikke, det er lidt svært at undgå at spille med volley, men jeg tror ikke, det er det, der holder mig til computeren. Det ved jeg ikke, jeg bedst kan lide. Jeg spiller bare de ting. Jeg er bedst kan beatspil og så også skydespil, men det ved jeg ikke, om det er på grund af volden, jeg spiller det. Vil du mene, du er afhængig af at spille computer? Nej. Måske lidt. Ja, det vil jeg mene. Det er gamernes foretrukne mad. Det er selvfølgelig altid fast food med McDonald's. Ass, Jack. Jeg skal pisse. Nej. Okay. Hvad er du? psp.tkj.dk. Vi skal nok sørge for at få en banner ind. Peace!